Velkommen til denne tekniske guide om conga 3090. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din conga 3090 ikke holder strøm, kan det være frustrerende. Dette problem opstår ofte, fordi batteriet er slidt eller der er en defekt i det interne koneredsløb. Hvis det ikke bliver repareret hurtigt, kan det føre til yderligere skader på enheden, hvilket kan gøre reparationen dyrere. Til denne reparation skal du bruge en S-kronerugetrækker, en pincet, et nyt batteri til conga 3090 og en antistatisk håndledsrem. Først skal vi åbne enheden sikkert. Tag S-kronerugetrækkeren og fjern S-kroneruerne på bagsiden af conga 3090. Vær forsigtig, mens du fjerner S-kroneruerne, så du ikke mister dem. Når bagsiden er fjernet, skal du forsigtigt løfte dækslet af. Nu skal vi finde det defekte batteri. Det sidder typisk i et rum, der er let tilgængeligt, men kan være fastgjort med clips. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når du har lokaliseret batteriet, skal du forsigtigt afbryde de tilsluttede kabler. Brug pincetten til at undgå at beskadige de om kroneringliggende komponenter. Nu kan vi tage det gamle batteri ud og erstatte det med det nye. Sørg for at tilslutte kablerne korrekt til det nye batteri. Når alt er tilsluttet, skal du sørge for, at alt er godt placeret, og at der ikke er nogen ledninger, der er klemt, når du lukker enheden igen. Sæt dækslet på og S-kroneruerne tilbage i. Når du har lukket det, skal du tænde for din conga 3090 for at sikronere, at alt fungerer som det skal. Hvis du vil undgå, at problemet opstår igen, anbefales det at oplade batteriet regelmæssigt. Undgå at lade det stå tømt i længere tid. Det kan også være en god idé at opbevare enheden et sted, hvor den ikke udsættes for ekstrem varme eller kulde, da dette kan påvirke batteriets levetid. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.